ind i den negative verden ved Gad vide. Hvor og vi kan lige se minis her. Prøv lige at se farven. Is. Det er lidt mærkeligt, for der er faktisk ikke rigtig nogen ændring i farverne. Og jeg er med igen. Ja, virkelig med. Og så får jeg også lige min is. Ej, så er på sådan en blå. Nogen der har noget papir, de skal med. Halløj, blå kat i den negative verden. Blå kat? Ja. Det er den, som er negativ for. Vi er inde i den negative verden, fordi vi faldt i et hul. Har du set min mor? Nej. Blomster. Har du set min mor? Det har vi faktisk nej. Skorsten, har du set min mor? Nej. Is! Har du set min mor? Nej! Hvide ting. Har du set min mor? Nej. Hey, kom med den kat. Har du Jeg tror... Kom, vi løber ind i starten, så kan vi se. Den kunne næsten ikke komme igennem. Så det. Ja. Og det kan den store. Hej. Lorte, han siger også, at den store, den er lettere. Det er den sammen, Så hvad så? Han der han. Basse! Hvad har du sige til forsvar? Hvor er hans mor? Har du bortført hende? Se, katten har dræbt en eller anden mærkelig ting. Høj. Jeg tror, den har kastet op. Nå. Tror du, hvad har I set min mor? Nej. Vi har heller ikke spurgt motorcyklerne. Negativ motorcykler. Har I set hans mor? Man kan næsten ikke se dem, fordi det er så mørkt herinde. Hvad med verdens største motorcykel? Har du set min mor? Cykel! Nej. Men det er godt nok en grim motorcykel, der kører den der motorcykel. Nej. Så er de Hey, det verdens skal I vide mig lige noget? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg ved alt. Jeg så det. Hvad? Jeg lukker op på. Is, fortæl min mor. Nej. Den kan vi da vist godt smide ud, de her drenge. Dem bruger vi aldrig mere. Nej. Bolde. Har du set min mor? Nej. Grænspand, har du set Rasmus' mor? Nej. Film. Har I set min mor? Nej. Jeg tror, jeg bestemt, vi løser lige efter min mor. Ja, sammen, vi går ud igen. Basse, ligger min mor dernede? Nej, det er Brumme. Brumme, så. Hey, nakken mand, har du set hans mor? Ja, det har jeg. Hvor? Jeg så hende for 4 dage siden. Det gælder ikke. Au. Jeg stod. Er min mor der? Nej. Compound-bue, har du set min mor? Hvad? Compound-bue, har du set min mor? Det var en lille. Nej. Køleskab. Køleskab, er min mor derinde? Nej. Vi skal jo bare ud af stedet. Det var så det tredje afsnit. Nej, det var så det andet afsnit af Gad vide. Jeg kan